Velkommen til den her udgave af Odds TV, hvor vi altså kigger på gruppe A i dette års Champions League. Og gruppen består altså af Atletico Madrid, Juventus, Olympiakos og debutanterne fra Malmö FF, vores svenske venner, der altså har smidt sig med, da de slog Salzburg ud på ret formidabel vis. Det er selvfølgelig oplagt at kigge på sidste års semifinalister. Eller undskyld, finalister af Atletico Madrid, der altså snært blev slået ud af Real Madrid i finalen. Selvfølgelig også de italienske mestre fra Juventus er værd at kigge nærmere på, og jeg tror, at det bliver de to, som tager første og anden pladsen i den her gruppe. Hvem der ender på førstepladsen, det er svært at spå om, og man kan også se rent oddsmæssigt ligger de to hold tæt op ad hinanden. Atletico Madrid ligger til at vinde gruppen på odds 2-0-0, mens Juventus ligger til at vinde gruppen på odds 2-25. Jeg spår ikke Malmö eller Olympiakos de helt store chancer for at kunne gå videre i den her gruppe, så jeg tror altså bare, man skal holde øje med Atletico Madrid og Juventus. Og så, hvis man er fræk, jamen så hvis man spiller 100 kroner på både Atletico Madrid til at vinde rækken og Juventus, så kan du altså kun komme ud for at tjene penge, da begge giver minimum odds 2. En lille fræk ting, der er værd at holde øje med. Hvis jeg skulle give mit bud, så tror jeg, at Atletico Madrid vinder den her gruppe. Jeg kan rigtig godt lide det hold, de har fået stykket sammen, efter at Diego Costa og Courtois og David Villa har forladt klubben. Så synes jeg, man har fået hentet nogle rigtig fornuftige erstatninger ind i Griezmann og Mandzukic. Så det er altså et rigtig slagkraftigt Atletico Madrid-hold, som jeg også tror vil sætte tingene på plads i den her gruppe og vinde gruppen. Det var alt, jeg havde herfra. Vi er tilbage igen snart med endnu en gruppeanalyse næste gang af gruppe B.